Hej, Lars Andersen her. Når man ikke har rantet om verdens tilstand et stykke tid, og man er lidt vant til at gøre det, ja, så må man hellere komme i gang. Jeg er helt spændt i kroppen, fordi der er sket nogle rimelig tossede ting det sidste stykke tid. Så jeg starter fra en ende af, og den første ting, jeg har her, det er, at kunstneren, provokatøren, den politiske aktivist, og jeg tør nok også sige dissident, Uwe Max Jensen, han er blevet idømt fængsel for at bringe et billede af et afhugget hoved, altså den her franske lærer Samuel Paty, der kom for skade at vise Mohammed-tegningerne til sine skoleelever. Han er altså en fransk lærer, så han viste Mohammed-tegningerne, hvilket man kan sige, at det er rimelig relevant i forhold til, hvordan verden hænger sammen i dag, Mohammed-krisen og alle de her ting. Så det viste han i sin undervisning, og så blev han altså dræbt og fik skåret hovedet af en muslim, der ikke lige synes, at Mohammed-tegningerne var sagen at vise i et fransk klasseværelse. Så lad os først tage den her artikel fra det skattefinansierede DR, og så lad os tale om, hvilke konsekvenser det her har, og hvor lidt lighed for loven der egentlig er, og hvorfor der må være den her ulighed for loven. Fordi der er nogle ting, man kan dykke ned i. Der er et begreb som anarkotyranni, som jeg har talt om før, som jeg synes er interessant at tage ind i den her sammenhæng. Men altså, lad os læse her. Kunstneren Uwe Max Jensen gik over grænsen, da han brød et navneforbud og bragte et billede af et afhugget hoved. Han idømmes 60 dages betinget fængsel og en bøde på 25.000 kroner for at Vestre Landsret, der har stadfæstet byrettens dom fra 2022. Giver den her sætning overhovedet mening? Måske. Uwe Max Jensen, der tidligere har stillet op for partiet Stram Kurs, og så ved vi jo godt, at han er en bad guy, i hvert fald i DR-journalisters øjne, bragte billedet af en afdød fransk lærers hoved sammen med en artikel i mediet Frihedens Stemme, der er skabt af Stram Kurs-stifter Rasmus Paludan, skriver Ritzau. Og når Ritzau de nævner Rasmus Paludan, så er det næsten ligesom om, at en præst, der nævner Satan, det er to ting, der ikke kan lide hinanden. Skolelæreren blev dræbt den 17. oktober 2020 for at have vist Mohammed-tegninger i undervisning om ytringsfrihed. Så det interessante i den her sammenhæng, det er altså, at statsmagten, domstolene, kommer efter en fyr som Uwe Max Jensen for at bringe et billede af den her døde lærer. Altså, han bringer et billede af konsekvensen af, kan man sige, magthavernes integrations- og multikulti-projekt de sidste 40-50 år, og det kan magthaverne ikke lide. Derfor skal han en tur i fængsel, i hvert fald på betingelser, som hvis han ikke opfylder det, jamen så kommer han nok i fængsel. Det er vist noget med, at det er blevet afgjort, at hvis han aftjener 80 timers samfundstjeneste og ikke gør det igen inden for en årrække, ja, så kan han slippe for at sidde indeburet et eller andet sted. Men det sjove er jo, eller det sjove, det tragiske er jo faktisk, at medierne ikke bliver dømt på samme standard, altså de store mainstream-medier, som er pot og pande med magthaverne, som har de samme holdninger til verden som magthaverne, altså medier, der mener, at velfærdsstaten er en god idé, der grundlæggende mener, at indvandring fra de varme lande, altså fra typisk muslimske egne i Nordafrika og i Mellemøsten, det er en god idé. Så de medier, der ligesom mener de samme ting som magthaverne, der er en noget længere snor. Vi kan for eksempel se på den her sag fra nogle år siden, hvor der var en syrisk dreng, der var flygtet fra Syrien. De vestlige statsmagter har jo gjort sit for at, kan man sige, ødelægge Mellemøsten og destabilisere Mellemøsten med forskellige tiltag. Det er ikke det, den her video handler om. Men i hvert fald så er det her billede, som vi ser her, det er jo, at den her døde dreng, der er skyllet op på en strand i Italien, tror jeg nok. Og det billede, det kunne medierne vise vidt og bredt til alle mennesker. Der var ingen konsekvenser overhovedet, selvom man kan absolut argumentere for at vise genkendelige billeder af en død, jeg ved ikke hvad han var, 4 år eller sådan noget, af en død dreng. Det er på samme måde forkert, eller i hvert fald i samme kategori, som det her, som Uwe Max har gjort ved at vise billedet af et afhugget hoved af en skolelærer, der har vist Mohammed-tegningerne. Men
forskellen her er jo nok, hvem man viser, og i hvilken, kan man sige, politisk kontekst, man kan bruge de her billeder. Fordi når Uwe Max, han viser et billede af en lærer, der har fået skåret hovedet af, fordi han har brugt sin ytringsfrihed, han har været en god lærer og lært eleverne noget om, hvordan verden faktisk er, altså at der er Muhammed-tegninger, og det var skyld i en krise, og det kan man så have en samtale om. Det var absolut ikke i orden at bringe billeder, der viste det her, og konsekvensen af den store indvandring fra de muslimske lande, der er sket til Europa, så skal han i fængsel, eller i hvert fald arbejde i samfundstjeneste og have vilkår om at komme i fængsel, hvis han gør noget lignende igen og sådan noget. Det er strafbart, men når medierne de viser noget, der i sådan kan man sige et politisk narrativ, jeg hader det ord, men jeg kommer til at bruge det alligevel en gang imellem, når de store medier viser noget, der ligesom taler for lidt multikulti, og det er synd for nogen, og det kan da ikke være rigtigt, at vi har den asylpolitik i Europa, vi har, det skulle være meget mere åbent og sådan noget, så er det noget, der virker som om, det passer ind i det politiske Parnasses idéer om verden, og så kan man altså godt slippe af sted med at vise billeder af mennesker i stærkt sårede eller stærkt oprevne eller direkte døde mennesker. Så der er en meget, meget stor diskrepans imellem, hvordan retfærdighed bliver fordelt i de her tilfælde. Og til det, så synes jeg godt, at man kan begynde at snakke om begrebet anarkotyrani, som er et begreb, som er opfundet af den amerikanske højrefløjs tænker Samuel Francis. Han er død for en del år siden, men han var en ret opvagt fyr, der ret tidligt indså, at statsmagterne med meget store lovgivningsapparater og mange love, det faktisk jo ikke er en garant for, at man ligesom bliver behandlet retfærdigt, fordi anarkotyrani handler om, at der findes en masse love, staten har en masse magt, men den bruger lovene meget forskelligt i forhold til, hvem statsmagten og statsmagtens embedsmænd kan lide, og hvem statsmagtens embedsmænd ikke kan lide. Vi kan se det herhjemme på andre eksempler. For eksempel, at når folk får lænset deres forretninger for alle mulige ting, altså når der er systematiske butikstyverier, når der er vold, når der er fare på færde, hvor borgerne har brug for at blive beskyttet af dem, der har voldsmonopolet, altså politiet og statsmagten, jamen så er deres lyst til at rykke ud nogle gange meget, meget begrænset. Altså man har ret svært ved at få hjælp af politiet, når man selv er i problemer, når ens frihed eller ejendomsret er på spil. Men omvendt set, hvis statsmagtens interesser er på spil, altså hvis folk siger eller gør noget, som statsmagten absolut ikke bryder sig om, jamen så falder der branden ned, og det er det, vi kan se, der er sket med Uwe Max her. Det er i hvert fald en tendens i den retning, hvor vi kan se, at vi lever under en form for anarkotyrani, altså hvor staten bestemmer, at vi skal drikke af papsugerør, hvor de store internationale organisationer bestemmer, det er vist EU, der har indført den her varmle ting, så man vil gerne micromanage den lille mand, men man vil ikke til gengæld i den byttehandel give ham noget beskyttelse. Der har man sådan lidt mere relaxed og sådan, det går jo nok i forhold til, hvilke rettigheder folk har, men man er rigtig vild med at komme efter folk, hvis de renser deres tagrende fra en frontlæsser, hvis de ryger sig en bønne på Christiania, hvis de gør et eller andet, som statsmagten ikke bryder sig om. Så den her byttehandel i den sociale kontrakt, det er også en sindssyg idé i sig selv, men hvor man altså afgiver noget frihed for at ligesom få varetaget sin ejendomsret, sin øvrige frihed og den slags ting, det er altså noget, man ikke rigtig opererer med, når statsmagterne bliver meget store og meget, meget magtfulde og har mange love, så får vi den værste omgang anarki på den måde, at der ikke er nogen love, men de love, der så er, det er noget, der kun virker for den lille mand, og det er ikke noget, som vi kan komme efter magthaverne med. I forhold til minkskandalen og i forhold til alle de ting, der skete under corona, kan man jo se fuldstændig det samme. Hvis en eller anden havde gået en tur med sine venner, eller siddet og drukket øl i en garage med sine venner, så kom politiet ud og splittede forsamlingen ad, og fy her, det må I ikke. Men hvis en magthaver overskrider grundloven på alle mulige måder, altså Mette Frederiksen, Barbara Bertelsen,
Jensen og Thorkild Fode, embedsmændene, der nu ikke har nogen konsekvenser alligevel, og det viser sig nok i virkeligheden, at en af de embedsmænd, der sagde fra og sagde, nej, der er noget, der hedder hjemmelskrav, og vi har ikke nogen hjemmel og sådan noget, han lader til at være blevet straffet hårdere. Så det er et udtryk for anarkotyranni, når sådan noget her sker. Så husk på det begreb, for det er et super vigtigt begreb for at forstå, hvad der egentlig sker i verden omkring os lige nu, hvor vi har en meget, meget stor og magtfuld statsmagt, men at statsmagten absolut ikke har nogen særlige interesser på i at passe på vores rettigheder, men mere på statens rettigheder. Og hvis så statens ansatte, statens magtfulde mennesker, de begår noget, der er klart ulovligt, jamen så er det lige meget, så bliver de frikendt, og de frikender sig selv, og advarsler bliver trukket tilbage, og alle sådan nogle ting. Så det synes jeg, Uwe Max-sagen her er et meget tydeligt eksempel på. Den næste ting, jeg har, det er noget, der har været ret meget oppe i tiden, både internationalt og nationalt, fordi Tucker Carlson, den her amerikanske nyhedsvært, som lige er blevet fyret fra Fox under lidt mystiske omstændigheder. Han er selvfølgelig også blevet dækket af danske medier, og der synes jeg, vi skal læse den her artikel, hvor vi virkelig kan se, at de store danske medier, der jo er syltet ind i statsmagt, de har en meget, meget lidt, skal man sige, frihedsorienteret anti-autoritær holdning til tingene. De elsker simpelthen demokraterne i USA, og hvad højrefløjen gør i USA, det bryder de så absolut ikke om, og det er så du, kære seer, der vælger, og der ikke vælger, der bliver tvunget til at betale til de her nyhedsoutlets, enten igennem direkte skatter i forhold til Danmarks Radio, forskellige former for mediestøtte, men så ejer staten jo så også TV2, så hvis TV2 på et eller andet tidspunkt kommer i finansielle problemer, jamen så vil jeg gætte på, at det er lytterne og seerne derude, der kommer til at betale for, at TV2 har truffet nogle dårlige beslutninger. Så lad os prøve at læse den her artikel, og så pille den lidt fra hinanden. Fox News vinker farvel til yderst kontroversiel vært. Han har været den største spreder af misinformation. Og allerede i overskriften her kan man godt udlede, hvad det er, som den her artikel er fra. Så kan man godt udlede, at de mener nok ikke noget godt om Tucker Carlson. De har absolut ikke noget positivt at sige om den mand. Og der er absolut ingen, der er perfekte, bevares. Men i forhold til Tucker Carlson, der er altså mange, mange fornuftige, positive ting at sige, hvis man er af en anti-autoritær støbning. Og det er jo nok der, problemet opstår hos DR. De er ikke anti-autoritære, de er dybt autoritære i deres måde at se verden på. Tucker Carlson var ifølge DR's USA's korrespondent i en klasse for sig, når det kom til at sprede misinformation. Og husk, at ordet misinformation, det er bare en magthaver-eufemisme for ting, vi ikke kan lide, du siger. Det er ikke nødvendigvis noget, der er løgn, det er bare noget, som vi ikke kan lide at høre. Det er lidt ligesom hate speech i andre sammenhæng. Måske kender du ikke navnet Tucker Carlson. Jo, det gør jeg nu, fordi jeg følger med i internationale nyheder, hvilket du også bare gør, fordi hvis man kun følger med hos DR, så bliver man ræverød og dummere. Carlsons afgang kommer på et tidspunkt, hvor den største stjerne hos Fox samtidig er blevet den største belastning. Jeg er ikke helt sikker på, at han er blevet en stor belastning, fordi jeg tror lige meget, hvad Tucker Carlson han kommer til at lave i fremtiden, så kommer han til at have massiv succes. Man skal ikke bevæge sig rundt på internettet særlig længe, før man støder ind i memes og posts, som enten hylder eller hader den amerikanske tv-vært. Ja, der er mange, der absolut hader ham. Jeg mener faktisk, at Joe Biden på sit en tale for nyligt her stod og gjorde sig morsom over, at Tucker Carlson var blevet smidt af nyhederne. Og jeg mener også, at AOC, altså hende her Ocasio-Cortez-typen kommunist, der sidder i den amerikanske kongres mere eller mindre, i hvert fald socialist af en eller anden afart, hun gjorde sig også ganske morsom over, at en person som Tucker Carlson var røget ud. Så de har bekendt kulør, de hader ham for fuld smadder. Indtil mandag aften var Carlson et af de allervigtigste profiler for den amerikanske tv-station Fox News med millioner af seere hver aften. Men i en særdeles kortfattet og højst overraskende pressemeddelelse fortalte Fox i dag, det er altså nogle dage siden, men altså, jeg er jo lidt forsinket på den, ikke? Jeg er på flugt, I må give mig lidt credit, at mediet og Tucker Carlson er gået hver til sit. Det er meget overraskende, det der skete.
Det er en meget, meget, et meget, meget kendt og kontroversielt navn, som har haft millioner af seere, siger chefredaktør Anders Ager på mediet kongressen.com. Jeg kender ikke kongressen.com, men i det, at det er en dansker, der dækker amerikansk politik, går jeg med det samme ud fra, at han har en kæmpe bias imod at holde af den amerikanske venstrefløj. Måske tager jeg fejl, men sikkert ikke. Jeg blev overrasket over nyheden, det vil jeg godt indrømme. Den største stjerne er blevet den største belastning. Pressemeddelelsen fra Fox fortæller ikke noget om baggrunden, hvorfor den 53-årige Carlson ikke længere skal være på skærmen. Den takker blot Carlson for hans tid som vært og konstaterer, at han har sendt sit sidste show. Men forklaringen på det brætte split skal måske findes i retssagen mellem Fox News og virksomheden Dominion Voting Systems, som blev aflyst i 11. time, da de to parter i sidste øjeblik indgik et forlig. Det vurderer DR's USA-korrespondent Steffen Kretz. Altså Steffen Autoritær Røde Apparat Kretz. Okay. Carlsons afgang kommer på et tidspunkt, hvor den største stjerne hos Fox News samtidig er blevet den største belastning. Dominion Voting Systems fremstiller valgmaskiner, sagsøgte Fox News for at dække det amerikanske præsidentvalg med udokumenterede påstande om, at Joe Biden og demokraterne skulle have fusket med valgresultatet. Og det kommer jeg ikke til at gå særlig meget ind i. Jeg kommer til at gå ind i, at de hader Tucker Carlson. En stor del af misinformationerne spredte Carlson mod bedre vidne. Det fremgår af retsdokumenterne fra Dominion-retssagen, forklarer Steffen Kretz. Forliget mellem parterne betød, at Fox News måtte betale Dominion Voting System ca. 5,4 milliarder kroner, hvilket er et absurd beløb. Ironisk nok viser Dominion-retssagen også, at Carlson privat anser Trump for at være en magtsyg idiot, som er farlig for USA, så jeg ved ikke helt, om det her det får de venstreorienteres hoveder til at eksplodere, fordi gud, han er på den amerikanske højrefløj, han er anti-autoritær, og han kan ikke lide Trump. Der må være noget helt galt, det kan vi slet ikke forstå. Vi er meget tæt på at kunne ignorere ham de fleste aftener. Jeg hader ham med stor passion, skrev Carlson blandt andet i en tekstbesked den 4. januar 2021, som indgik i retsdokumenterne. Så han er altså kritisk over for Trump. Samtidig er Carlson nu sagsøgt af en tidligere arbejdsgiver for at have skabt et giftigt arbejdsmiljø med diskrimination af kvinder og farvede, fortæller Steffen Kretz. Jeg tror meget hurtigt, man kan fabrikere de her ting. Det er bare at sige, han kiggede forkert på mig, han lod en bemærkning falde om kvinder, han sagde et eller andet om farvede amerikanere. Det er en billig omgang, når man siger, at egentlig bare han hader kvinder, og han er racist. Det er sådan noget, man hurtigt kan sige om alle mennesker, og det er bare designet til at diskreditere alt og alle, man ikke kan lide på venstrefløjen. Retssagen har givet alvorlige ridser i lakken. Retssagen har betydet mere end blot en stor udbetaling af penge. Den har også betydet voldsomme ridser i lakken hos både TV-kanalen og hos Tucker Carlson selv, forklarer Anders Agner fra kongressen.com. Nej, hvis man er anti-autoritær amerikaner, så er den på den kulturelle højrefløj, på højrefløjen et eller andet sted, så har det her absolut ikke givet ridser i lakken hos Tucker Carlson, på Tucker Carlson, fordi de mennesker, de elsker ham med god grund. Det er kun i de venstreorienteredes øjne, det er kun i demokraternes øjne, at Tucker Carlson har fået ridser i lakken. Den anden side elsker den mand, og det er der nogle rigtig fine grunde til, som vi kan komme ind på lige om lidt. Noget af det, man er kommet frem til i denne sag, er, at Tucker Carlson og andre store navne på Fox har talt imod bedre vidne, når de har været på skærmen. De har sagt et privat og noget andet, når kameraerne var tændt. Det har jeg heller ikke set dokumenteret. Det kan godt være, det kan dokumenteres, det kan også være, det ikke gør, men når man ser på den amerikanske venstrefløjspresse, hvilket er basalt set resten af cable news og pressen, altså MSNBC, CBS, ABC, de der er alle sammen i opposition til ting, som Tucker Carlson har sagt, så Parnassets medier er en helt anden støbning end Tucker Carlson. Fox News ry og renommé har fået alvorlige skrammer efter denne sag. Det har Tuckers også. Det er måske en del af grunden til, at det går værd til sit. Den interne korrespondance mellem Fox News-profiler og ledende medarbejdere kom frem i forbindelse med sagen, da e-mails, sms'er og vidneforklaringer blev kendt i offentligheden. Og så kører det bare dernedad, og vi kan gå ned til det, der er om den 6. januar-situationen, stormen på kongressen. Carlson kastede benzin på det politiske bål.
Amerikanske seere kunne indtil i dag tænde for TV's alle hverdagsaftener og se Tucker Carlsons show, Tucker Carlson Tonight. Ifølge Fox News kiggede næsten 3,2 millioner seere gennemsnit med hver aften, og selvom det ikke lyder meget i et land med ca. 330 millioner indbyggere, så havde Tucker Carlson en enorm betydning for både Fox News og den republikanske del af det amerikanske medielandskab, fortæller Stephen Kratz. At bruge ham som... som vidne i det her sag, altså det er jo også helt til grin, fordi han har sin egen politiske bias. Carlson har siden 2016 været den største spreder af misinformation, vrede og had i talkshow i primetime. Så når man siger fra venstrefløjen, at man spreder vrede og had, så betyder det også bare, at man har opfundet nogle eufemismer for ting, jeg ikke kan lide min politiske modstander at sige. Så at sige sådan noget med, at... børn nok ikke skal udsættes for drag shows, altså seksualiserede shows, hvor typisk homoseksuelle mænd, de sådan laver en meget overseksualiseret version og fremstilling af kvinder. Det er at sprede had, hvis man siger, ej, det synes jeg faktisk ikke, mit barn skal være sammen med det her. Og hvis man siger, at Joe Biden han laver totalitær lovgivning i forhold til at forhindre de amerikanske borgere i at bære våben, som der står i deres forfatning, de godt må, altså det andet amerikanske forfatningstillæg, siger helt klart, at shall not be infringed, altså I må ikke tage retten fra folk til at bære og eje våben, gør de også i stor stil. Så deres udlægning her, hvis man er kritisk over for en masse ting, så spreder man vrede og had og misinformation. Og en af de ting, der også har været utrolig vigtige i forhold til Tucker Carlson, og det, der har gjort ham til en af de bedste stemmer, ikke en perfekt stemme, men en af de absolut bedste og mest vigtige stemmer, det er hele hans kæmpe indsats i forhold til coronatyranniet, som nærmest hele verden har været udsat for. Det var han meget, meget kritisk for. Han var kritisk over for, at myndighederne med magt lukkede folks virksomheder, altså deres levebrød, så de ikke kunne brødføde deres børn, men var i mange tilfælde tvunget til alle mulige ting. Her i Danmark var folk jo tvunget til at låne penge af statsmagten, og så kan de så sidde i gæld nu. Han var modstander af de her maske påbud. Han var modstander af, at folk de skulle tvinges til test og vacciner, og han kaldte de her store medicinalvirksomheder ud og sagde, ja, hvem er det mon, der har gavn af de her politikker, hvor man nærmest tvinger folk til at tage en vaccine? Jamen, det er jo selvfølgelig de store medicinalvirksomheder, som har fingrene dybt inde i amerikansk politik, men også dybt inde i de amerikanske medier, hvor der er kæmpe reklamepenge på spil, og de har så meget at skulle have sagt. Og det havde han altså kuglerne til at sidde på amerikansk primetime TV og sige til de amerikanske borgere, at det var sådan her ting hang sammen. Så naturligvis er der mega mange mennesker i USA, der elsker Tucker Carlson for at være en anti-autoritær stemme, der taler imod de her faktisk fascistiske tilstande, hvor kooperationer, altså hvor store firmaer, de begynder at få massiv politisk magt og massiv magt igennem medierne. Det var han modig nok til at sidde og tale imod, og det var der sgu ikke rigtig mange andre, der gjorde på det her tidspunkt. Så er han perfekt, Tucker Carlson? Nej, det er han ikke. Kan han have gjort noget, der var forkert og dumt og ugennemtænkt? Ja, det kan han godt, men i det store hele, der har han været en fantastisk stemme for anti-autoritære og frihedsmæssige tanker i det amerikanske medielandskab, og han har sgu nok været en af de eneste i mainstreamen, der havde det på den her måde, hvilket også har afspejlet sig selvfølgelig i de her massive seertal, som han har opnået igennem lang tid. Altså, jeg tror egentlig, at den, der havde flest seere på Fox News, det var Tucker Carlson, og jeg tror også, hvis man lagde de 10 næste shows sammen, så var han stadigvæk den største, så han har haft en massiv betydning, og han viser, at der er en diskrepans imellem, hvad de amerikanske magthavere og medieparnasset mener, og så hvad den almindelige amerikanske borger mener om tingenes tilstand, fordi den amerikanske magtmaskine, de amerikanske magthavere og deres cronies i de store medier, de hader Tucker Carlson, fordi han taler imod den
version af virkeligheden, de gerne ser. Han taler imod deres magt, og det er jo noget, som den lille mand godt kan lide at høre, og derfor er han jo var en massiv succes, og lige meget, hvad den mand, han kommer til at beskæftige sig med i fremtiden, om han laver sit eget netværk, eller han bare begynder at sidde og lave videoer i sin kælder, så tror jeg, at han kommer til at udkonkurrere rigtig mange af de store medier. Så hele den her artikel, nu gider jeg ikke læse det hele, men hele den her artikel fra DR, det er sådan et langt hitpiece på en af de meget, meget vigtige og beundringsværdige amerikanske anti-autoritære stemmer, men hvad kan man da også forvente i forhold til, at det er en statsfinansieret medievirksomhed, DR, der laver noget, og så kan man næsten sige sig selv, at de ikke har det særlig godt med folk, der taler imod stat, imod politisk autoritet, og giver magthæverne nogle ordentlige pryl aften efter aften i nyhedsudsendelserne. Næste nyhed, som virker lille, men alligevel virker som om, at det er 1. april. Det er den her. Og jeg var næsten ved at falde ned af stolen, da jeg så det, og bare tænkte, okay, nu må almindelige mennesker skulle da få øjnene op for, at statsmagten ikke er deres venner, og der må komme mange flere såkaldt antimyndighedsekstremister, altså folk, der er imod myndighedsekstremisme. Jeg tror, der bliver skabt en hel del flere af at læse den her former for nyheder, fordi den siger nemlig, bankoforeninger politianmeldt og risikerer millionbøder. Her er finten, der kan sikre bankospillet. Bankoforeninger politianmeldes af spillemyndigheden, men måske findes løsningen i åben rå. Og så tænker man bare, okay, der er nogen, der bliver politianmeldt, en bankoforening. Det her er altså ældre damer, der sidder i en stor hal med papirplader foran sig og hygger sig på fuld skrald ved at sidde og trykke deres kryds ned på de her plader med sådan nogle mærkelige blækdimser, som kun professionelle bankospillere de har adgang til. De sidder og hygger sig, de sidder og morer sig over muligheden for at vinde en halv gris. De har noget socialt samvær, de har det rigtig fedt ved at betale nogle mennesker penge for at kunne spille banko, men det skal de åbenbart ikke helt have mulighed for, fordi så skal foreningerne her politianmeldes. Jeg er bankonarkoman og har været de 50 år, hvis ikke mere, fortæller 79-årig Erna Hansen, mens hun gør de 14 sædvanlige bankoplader klar på bordet. De her mennesker, de her kvinder typisk, de har sådan en simultan kapacitet, der vil gøre enhver jægerpilot meget, meget misundelig. Jeg vil i hvert fald ikke kunne overskue 14 plader banko, hvis jeg skulle sidde og holde styr på dem og vide, om jeg havde vundet 14 kilo marcipan eller en halv gris. Det er meget imponerende i sig selv. Hun er fast deltager, når der er banko i Åben Rå Boldklub 5 gange om ugen, og banko-arrangementerne betyder meget. Ja, det betyder meget for folk, der ikke har måske så meget socialt at se til, så er sådan en foreningsaktivitet her, altså bare skidegod, men det skal de ikke have lov til. Vi læser videre. Det giver mig samvær med andre, fordi jeg bor alene. Det er halvdelen af mit hjem, siger hun. Ja, hun lyder som en farlig kriminel, der skulle fratages muligheden for det her. Det vigtige er, at banko ikke er foreningens primære formål. Der skal være andre aktiviteter. Det kunne godt være, for eksempel være fodbold, så der kan godt være en vej frem. Anders Dorf, direktør i Spillemyndigheden. Så den her fuldstændig vanvittige myndighedsekstremist, Anders Dorf, siger, ja, I må altså ikke spille banko for bankoens skyld. Der skal være noget boldspil, ellers så sender vi politiet efter dig. Så skam dig, Anders Dorf. Du er myndighedsekstremist, og du er en af de mange, mange, mange grunde til, at ordentlige og gode mennesker bliver anti-myndighedsekstremister. Hvad bilder du dig ind, Anders? Jeg forstår det ikke. Boldklubbens venner, OBK, er en bankoforening, der hører under Åben Rå Boldklub. Hele overskuddet fra bankospillet går til fodboldklubben. Sidste år var overskuddet på mere end 500.000 kr, og pengene gik blandt andet til turneringer, træningslejre, nye lysmaster og udlandsrejser. Uden pengene ville klubben skulle sortere mange ting fra, fortæller Per Hartung, der er formand for Åben Rå Boldklub. Det er uvurderligt. Hvis vi ikke fik tilskud, ville vi ikke kunne drive klubben på samme måde, som vi gør nu. Bankoklubber, politianmeldt. Det er sindssygt, det her. Boldklubbens venner, OBK, er ikke ene om at arrangere bankospil, hvor overskuddet eksempelvis går til frivillige foreninger, sportsklubber eller sygehuse. Men for en del bankoforeninger kan det måske snart være slut. 38 foreninger er nemlig blevet politianmeldt.
Dem, der skulle politianmeldes, det var dem, der havde politianmeldt dem. Men sådan fungerer systemet jo desværre ikke. Det er de her mennesker, der har lavet politianmeldelserne, der skulle skamme sig og virkelig, virkelig tage deres liv op til revision. Forfærdeligt. Flere retssager er i gang, og det kan løbe op i millionbøder. Sagen er den, at Danske Spil har monopol på lotteri. Og når mennesker, der er nogenlunde fornuftigt skruet sammen i hovedet, hører, der er nogen, der har monopol på noget, altså et lovmæssigt monopol, så skal det løbe koldt ned ad ryggen på os. Monopoler er ikke gode, specielt ikke de monopoler, der har at gøre med, at folk de bekæmper dem, der konkurrerer med dem, og det er jo det, som spillemyndigheden gør her. De siger, gud, der er nogen, der også gør det, vi gør, og de gør det måske bedre. Det skal de satme ikke have lov til, så nu skal vi komme efter dem med statens magtmidler. Det betyder, at andre foreninger ikke må udbyde spil, som for eksempel banko, hvis det er foreningens primære formål. Hør her, tosser i spilmyndigheden. Kør ud midt på Storebæltsbroen, stands jeres bil, og så tag den hurtige vej ned. Det synes jeg faktisk, at det I burde gøre, hvis alternativet er, at I skal genere mennesker, der giver folk indhold i livet ved at politianmelde dem. To foreninger i en. Førhen var boldklubbens venner, OBK og Åbenrå Boldklub, to forskellige foreninger. Den ene var en bankoforening, det andet var en boldklub. Og selvom alt overskud fra bankoforeningen også dengang gik til boldklubben, så landede der i 2020 en politianmeldelse på bordet hos boldklubbens venner, OBK, fordi spillemyndigheden mente, at foreningens primære mål var lotterispil, hvilket ikke er lovligt. Igen, skam jer. Anmeldelsen fik dog de to foreninger til at handle hurtigt, og måske har de fundet løsningen. I hvert fald har de forsøgt at gøre bankospillet lovligt ved at lægge bankoforeningen ind under boldklubben. Tænk, at man skal sidde som en eller anden form for skatteadvokat eller sådan noget, og skulle lave firmakonstruktioner, fordi ellers kan det være, at politiet kommer efter vores bankospillere. Kan I høre, hvor sindssygt det er? Det burde man faktisk kunne høre. Tænk, at man skal sidde og rode rundt i firmakonstruktioner, for at man kan få lov til at lave lovlig banko for mennesker, der har et eller andet socialt netværk i bankoforeningen. Ja, jeg bliver sgu lidt træt, og det kan I måske også godt fornemme på. I bund og grund har de ikke noget med hinanden at gøre, men det behøver de heller ikke. Vi er glade for vores bankospil, vi er glade for vores bankoklub, og de er glade for at kunne få lov til at spille banko, siger Per Hartung. Ja, det kan jeg godt forstå. Og formanden for bankoforeningen i Åbenrå Boldklub er ene. Det betyder utrolig meget, at jeg kan se 200-300 unge mennesker løbe rundt på et fodboldstadion. Og herude, bankoafdelingen, er det sociale, der betyder noget. Nogle kommer 5 gange om ugen, så det er jo et utroligt fint samlingssted, siger Kjeld Christiansen. Christensen. Ja, lad os da hellere få det stoppet med politiets hjælp, hva'? For at fusioneringen af de to foreninger kan drives lovligt, skal der dog være mere end bare et fælles foreningsnavn til. Bankospillerne skal eksempelvis have samme rettigheder som alle andre medlemmer i foreningen, så de kan stemme til generalforsamlinger og betale et årligt kontingent. Bla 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 bla. Hos spilmyndigheden vurderer direktør Anders Dorf, altså den her forfærdelige mand, der skulle skamme sig i meget lang tid, at foreningen umiddelbart følger lovgivningen, så længe de har flest fodboldaktiviteter. Rend mig i røven, det skal du koncentrere dig om. Det eneste, du skal koncentrere dig om, det er at finde dig et rigtigt arbejde. Det vigtige er, at banko ikke er foreningens primære formål. Det må godt være andre aktiviteter, og det kunne for eksempel være fodbold, så det kan godt være vejen frem. Skatteminister Jesper Brugs vil ikke kommentere på løsningen fra Åbenrå, men han siger, at når foreninger går sammen og laver banko, hvor overskud går til et almennyttigt formål, så bliver lovgivningen fuldt. Og det er jo igen idiotisk. Ja, det er da fint, at en forening gerne vil give sin penge til et almennyttigt formål, men altså, hvis de vil lave kommerciel banko, så skulle de da også have lov til det. Det handler jo om frihed. Det handler om, at der er nogle mennesker, der går fuldstændig frivilligt sammen og siger, ved du hvad, vi vil gerne spille banko, og så er nogle andre, der siger, ved du hvad, vi vil gerne lave bankoen for jer, og så laver de det for et profit. Der er ikke nogen, der er tvunget til noget. Der er ikke nogen, der er skadet af det her. Alle vinder. Det er på markedsvilkår. Det er fint, det er flot, det er frivilligt, det er vestlig civilisation, når det er bedst. Men nej, nej, I skal tvinges til at give jeres overskud til almennyttige formål. Det er jo bims. Hvad nu, hvis man lavede samme lovgivning inden for alle mulige andre brancher? Lad os sige, at bilforhandlerne i Danmark, jamen altså, I må kun give jeres overskud. Ikke til aktionærerne, ikke til ejerne, ikke til noget som helst. Nej, I skal give jeres overskud til almennyttige formål, fordi det har vi skulle lige bestemt er bedst for samfundet.
Nej, det er det ikke. Det bedste for samfundet er altså, at man selv kan bestemme, hvad man laver. Man kan selv bestemme, hvad man bruger sit overskud til. Den eneste begrænsning, der er i de her tilfælde, det er, at man ikke skal skade andre mennesker. Men altså hverken bilforhandlere eller bankospillere og bankoudbydere skader andre mennesker. Det er noget, folk går sammen om frivilligt. Så statsmagten, spillemyndigheden, Anders, whatever han nu hed, han skal bare kravle op et mørkt sted og blive der, indtil han får bedre idéer om, hvad han skal bruge sit arbejdsliv til. Så man kan spekulere i, hvad det her egentlig måske på bunden handler om. Og hvis man er en lille bitte smule, kan man sige, based eller sådan magtkritisk, så kunne man godt lave den analyse, at man prøver at komme efter folk, der laver underholdning på sådan nogle private vilkår, fordi ville det måske ikke være bedre, hvis de bare sad derhjemme og så Danmarks Radio aftenen lang og fik deres påvirkning den vej, altså at venstreorienterede journalister kunne sidde og fylde folk, fylde idéer ind i hovedet på folk, i stedet for at de var ude til nogle private sammenhænge, hvor staten ikke på samme måde havde magt over, hvad folk gjorde og tænkte. Man kunne godt få lidt den idé, at staten satme ikke vil have, at folk de bliver alt for selvstændige, og de får nogle idéer om, at de godt kan klare sig uden at sidde og få fyldt skrald ind i hovedet hjemme foran TV-avisen. Det er en analyse, man kunne lave. Det er ikke sikkert, at den er fuldstændig korrekt, men den er nærliggende i det her tilfælde. Det var altså, hvad jeg valgte at have med i den her video. Jeg havde lige brug for at rante lidt om verdens tilstand, om bankospil og om anarkotyrani i samme udsendelse, så tusind tak for at følge med i, hvad jeg går og laver. I kan støtte kanalen nede i beskrivelsen til den her video. Der er et link til Subscribestar, og så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.